Hej alle sammen, og rigtig mange gange velkommen til den her vlog. Det her bliver vores Vietnam-vlog, og lige nu der befinder vi os faktisk i byen Ho Chi Minh. Vi ankom med Vietjet i går fra Bali. Vi har nemlig lige været på Bali. Så nu er vi simpelthen i Vietnam, og her skal vi være i 10 dage, og det vil jeg selvfølgelig gerne vlogge til jer. Der kommer til at ske vildt meget i den her vlog, eller sådan, det vil sige, vi ved faktisk ikke helt, hvad der kommer til at ske sådan præcis, for vi har ikke planlagt noget. Men vi har et fly, vi skal nå oppe øverst i Vietnam fra Hanoi den 4. august. Så på en eller anden måde skal vi her fra Ho Chi Minh og op til Hanoi på 10 dage, men det tror jeg godt, vi kan finde ud af. Der er nemlig sådan lidt et koncept i det her land med natbusser. Så i nat tror jeg også, vi skal i en natbus. Den her nat, der har vi sovet på sådan et hostel/hotel. Vi har i hvert fald fået sådan et privatværelse. Men det er i hvert fald her, vi har sovet, og der er ikke noget vindue herinde, så der kommer kun lidt lampelyset. Det der er det eneste lys, der kommer ind. Men klokken er i hvert fald blevet 9:46. Der er en times tidsforskel fra Bali, så vi føler, at klokken er 8:47. Men inden den her vlog kommer alt for godt i gang, vil jeg også godt lige komme med en lille storytime. Min kæreste og jeg, vi var nemlig ude for et svindelnummer i går. Men alt gik faktisk fint, for vi endte med at få vores penge igen. Og jeg vil egentlig lige forklare jer, hvad der skete, bare fordi at what the fuck? Men også hvis nogen af jer er ude at rejse. Jeg ved, at det her det sker i Vietnam, men det sker sikkert også i alle mulige andre lande, og især ved lufthavnene. Så nu kommer lige en lille storytime. Sagen er den, at vi landede med vores fly, og vi ankom ud i ankomsthallen. Der er altså sygt mange, der gerne vil have, at man skal købe deres taxi og alt muligt. Vi har den der app, der hedder Grab, men den valgte vi faktisk ikke lige at bruge. Jeg ved egentlig ikke, hvorfor. Det var lidt besværligt, fordi så skulle man stå og vente på dem, og de skulle ind i lufthavnen, hvilket kostede penge, og det kunne lige tage lidt tid. Og klokken var mange, så vi ville gerne bare herhen. Inde i lufthavnen, der var vi blevet til på 300.000. Det skal lige sige, det er kroner. Det er noget, der hedder vietnamesiske dong. 100.000 svarer til hvad? 28 kroner? Ja. Ja, så vi var blevet tilbudt, at vi kunne blive kørt for 300.000, og det er faktisk lidt en dyre ende, så det takker vi nej til. Da vi så kom ud, var der en anden, der tilbød os at køre os for 150 dong. Nå, men jeg ved ikke, tingene gik ret hurtigt, og jeg lød egentlig bare lige Skjold styre det her. Det var også ham, der styrede alt transport på Bali, så ja. Lige pludselig blev der i hvert fald gjort en bil klar til os, og de åbnede ligesom front door, så Skjold kunne sætte sig ind foran sammen med chaufføren. Og vores første indskuelse her var sådan lidt øv, vi ville gerne bare sidde sammen om på bagsædet, men de var ligesom sådan meget sådan, ja, bare sæt dig ind på forsædet. Og det var der nemlig en grund til, men det fandt vi først ud af senere. De begynder så at placere vores to store kufferter inde på bagsædet. Og det ringer også lidt en klokke i mig. Ikke noget, jeg sådan yderligere tænker over, men jeg kan bare huske, at jeg nåede at tænke, hvorfor gør de dog det? Alle taxa, de tager jo bagagen ind i bagagerummet. Men det gjorde de altså ikke her. De stablede dem ligesom inde på bagsædet, hvilket var mega mærkeligt. Men det vil så også sige, at der kun var et sæde på bagsædet og et sæde på at the front seat. Så vi endte altså med, at det var Skjold, der sad foran, og mig, der sad lige bag ham på bagsædet sammen med kufferterne. Da vi så begyndte at køre, så blev vi ligesom mødt af sådan en vietnamesisk lidt ældre herre. Jeg tror, han var omkring 60 år. Han begyndte at snakke om alt muligt. Han spurgte, hvor vi var fra, men hans engelsk var virkelig dårlig, og han begyndte at snakke om alt muligt. Football, og jeg ved, vi kunne slet ikke forstå det. Det var lidt, fordi man kunne slet ikke forstå, hvad han sagde, og han var meget sådan snakket, og det var sådan lidt en stressende stemning, han gav på en eller anden måde. Jeg kan huske, jeg kigger sådan om bag bagagerummet og ser, at det vitterligt står helt tomt. Sådan, det er bare et kæmpe bagagerum. Så der kan jeg huske, at jeg igen tænker det der med, det underligt, det der med bagagen. Det giver bare ikke nogen mening. Vi har aftalt 150 dong, så når vi lige har kørt i sådan 2 minutter... Hvad? De larmer rigtig meget her. Jeg vågnede også klokken 5 af, de larmede derudad. Ej, det må de godt stoppe. Okay, hvor kom jeg fra? Ham der taxichaufføren, han beder som min kæreste om at betale up front. Og lige efter det, så sådan vender han sig om til mig og siger, no pictures, please respect, og peger på sådan en lille religiøs figur, eller sådan noget, de har i forruden. Og jeg er mega forvirret, for jeg sad ikke og tog billeder. Jeg sad lige der lidt bare med min telefon i skødet. Så jeg var sådan, no, I'm not taking pictures. Vi havde lige havde nogle penge, så vi havde præcis det her værd, og det er 500.000 sedler. Vi havde nemlig hævet præcis det samme værd. Min kæreste hiver så det her pengebund op for ligesom at give ham den her seddel, og chaufføren tager imod det. Men ham her, chaufføren, han er altså en svindler, så han er rigtig god og til det her, han gør. Han kan ligesom manipulere med en, og få ens fokus et andet sted hen. Så det, der sker, det er faktisk, at han formår at tage hele det her pengebund, fordi han begynder at snakke om, at der skal komme nogle byttepenge. Så han begynder at fable om change, men igen, vi forstår ham ikke helt. Så igen, det var en meget kaotisk situation. Han får så faktisk taget fat i det her pengebund, min kæreste har, hvilket ikke giver mening, fordi det er kun 150 dong, han skal bruge. Og han har ligesom lige fået en helt spændt af ny 500.000 sædler. Taxichaufføren tager så det her bund op, hvor der nu er 6 sædler, og han kører ligesom lige sine fingre igennem. Min kæreste tænker så, what the fuck, hvorfor han mine penge i hånden, så min kæreste rækker ligesom ud af pengene igen og tager dem. Men i det min kæreste får dem igen, så kan han godt mærke, at der ikke er lige så mange sædler, som der var før. Uden vi så overhovedet har bemærket, hvad der er sket, så har taxichaufføren altså taget 2 af de her sædler og gemt dem et eller andet sted. Og det går så hurtigt, at vi ikke engang sådan fatter det. Heldigvis var min kæreste god til lige at
forstå, at der manglede nogle penge. Så han spørger mig på dansk, hvor mange sedler jeg har, fordi han altså nu kun sidder tilbage med 4 sedler, hvilket ikke giver mening. Jeg begynder så at tælle mine sedler og sige, at vi i hver har 7 sedler hver. Og han siger så, at der er noget, der ikke giver mening, fordi han mangler nogle penge. Lige pludselig så stopper bilen, og det er sådan lidt underligt. Det hele går ret hurtigt, og der sætter sig så en ny chauffør ind bag sædet, som nu skal køre os derhen. Igen, vi bliver mega forvirret, og det går mega hurtigt, og ham her, han spørger så, hvor vi skal hen. Og på det tidspunkt har vi ligesom fortalt, hvor vi skal hen 2 gange allerede før, så nu skal vi sige det en tredje gang. Hele turen derhen, så snakker jeg med min kæreste og jeg om, hvad fanden, hvad gør vi? Og vi kommer så frem til, at min kæreste faktisk gerne vil konfrontere ham her, chaufføren, selvom han i princippet ikke har noget med det at gøre. Det er jo ikke ham, der har taget pengene, men vi tror, det er fuldstændig organiseret kriminalitet, det her, hvilket vi så også har fundet ud af efterfølgende, at det er, fordi der er mange turister, der har oplevet præcis det samme. Det er ligesom en fælde, de sætter ind i, og det, jeg synes, det er helt sygt at tænke på, faktisk. Min kæreste, han siger så, your friend took 1 million from me. Og igen, ham her, han er mega dårlig til engelsk. Vi ved faktisk ikke, om han var dårlig til engelsk, eller om det bare er noget, de alle sammen lader som om. Men ham her, chaufføren, han tager så Google Translate op, sådan, så kommunikationen foregår over Translate. Det virkede faktisk overraskende godt. Sådan, der var ingen fejl under det. Så de indtalede ligesom, hvad de sagde til hinanden, og så oversatte den bare. Ham her, chaufføren, han spillede så først meget sådan overrasket og dum, men man kunne godt sådan se på ham, at han virkelig tænkte over, hvad han skulle sige. Han var sådan, what? Og han begyndte at ryste helt vildt meget, og min kæreste, han var sådan stille og rolig og sagde bare, at hvis han ikke får sine penge igen, så er han nødt til at involvere politiet. Heldigvis var vi faktisk også stoppet lige ude foran en politistation. Og det skal lige sige, 1 million, det svarer til cirka 285 kroner, hvilket er sindssygt meget i Vietnam. Altså det kan godt være, 285 kroner ikke lyder meget i Danmark, men i Vietnam er værdien virkelig høj. Så det var selvfølgelig mega nederen at have mistet så mange penge af, at de vitterligt var blevet stjålet. Det synes vi bare ikke var i orden. Det der så sker er, at ham her chaufføren, han bliver mega nervøs, og han ringer så til sin chef, så Skjold kan snakke med chefen. Skjold forklarer så, altså sådan, at I har taget mine penge, og jeg er nødt til at have dem igen. Og chefen siger så, Watson, prøv at kigge rundt i bilen. Og det skal lige sige, at bilen den er helt mørk. Altså sådan, der er ingen former for lys. Det han så tilfældigvis finder af sine 2 sedler, som han har manglet, nede ved hans fødder. Men min kæreste ved godt, han har ikke tabt dem der. Han har ret lange ben, og han ved godt, hvad der skete. Og han ved godt, at der ikke var nogen sedler, han ligesom tabte. De lå også i hjørnet i mørket, som om de næsten var blevet placeret. Så vi ville også bede med, at det her også var en del af deres trick. For hvis nu de blev bustet, så kunne de ligesom skyde skylden på en og sige, at du har jo bare selv tabt dem. Men de har ligesom lagt dem her til, at man går ud, og så kan de ligesom tage dem. Men vi fik vores penge, og jeg var ved at skide i bukserne oppe på bagsædet. Det var en virkelig ubehagelig situation at sidde i. Jeg skyndte mig at tage vores kufferter ud af bilen, og vi kom så ud af bilen. Skjold, hvorfor fanden var det egentlig, at han smilede og grinede til dig og spurgte om tips efter? Godt spørgsmål. Han var flavet, han blev ud. Han spillede så meget på følelser og patos, og han sagde, om han ikke kunne tage et billede af Skjold med pengene, så han ikke kunne blive fyret af sin chef. Men de ved jo alle sammen, altså de er jo alle sammen organiseret. Det her, det lever de af. No. Men så var vi i hvert fald ude af den ubehagelige situation. Og en lidt nederen velkomst til Vietnam. Men jeg vil bare lige sige det her på min kanal, fordi 1, det er en lidt syg historie, synes jeg. Og 2, hvis I nogensinde er i den her situation, så ved I bare altid tage Grab, hvis landet har det. Det er sådan deres Uber-app. Eller sådan officielle taxaer. Vær opmærksom. Ja, jeg kan være opmærksom. Men de er rigtig dygtige. Altså det er jo ikke fordi vi er dumme, de er rigtig dygtige. Ja, de er super dygtige, men jeg kunne godt have været mere opmærksom. Det kan man altså sige bagefter, men jeg sad og kiggede på hele situationen på bagsædet, og jeg faldt. Jeg så heller ikke noget, selvom jeg kiggede med øjnene. Men det vil jeg bare lige sige til jer. Så nu starter vloggen. Varm her i Vietnam. Oh my god. Nå, men vi har fundet et sted, vi har siddet. Altså, jeg tror vitterligt ikke, der findes morgenmad her. Så jeg tror bare, at vietnameser, de spiser altså normal mad til morgenmad. Nudler og bøf og sådan noget. Okay, jeg har bestilt en chocolate. Jeg tror, det er den her. Men det virker som sådan noget milkshake noget. Nu prøver vi. Smager godt. Så har jeg fået morgenmad. Yes, det er herinde, vi har sovet i nat. Vi er tjekket ud af vores hostel nu, og nu sidder vi i en Grab på vej hen til et sted, hvor vi lige skal have opmagasineret vores 2 kufferter. Efter vi lige har fået lagt vores kufferter, så skal vi så hen på sådan et buskontor, hvor vi forhåbentlig kan få booket nogle natbilletter. Så vi skal sove i sådan en natbus, hvor man ligger ned. Det bliver lidt sjovt. Det har vi begge to aldrig prøvet før. Og så står dagen egentlig bare på, at vi skal udforske Ho Chi Minh. Vi har lige været herinde, og via Google Translate
har vi fået fat i 2 busbilletter. Så i nat, der skal vi på sådan en nightbus to Dalat. Og vi glæder os. Det er nok sådan her om bag nu. Frit vand, for der er i hvert fald 30. Vi skal lige vælge en. Det var sjovt at skære igennem. Og det var hele vejen igennem? Mhm. Hvad siger du? Det er pandekære. Øs, første bid smager ikke så godt, anden bid smager bedre. Ej, hvor er det mærkeligt. Den er lidt gelé-agtig. Den her. Den er så god. Åh, nu regner det lige. Ja, den sidste ikke. I det her baglokale i Vietnam og skiftet tøj. Fordi vi opmagasinerer vores kufferter her. Vi har nemlig så meget tid, vi skal dræbe inden den der natbus går. Klokken er 10 minutter over 8 nu nemlig, men det er simpelthen fordi, vi skal op på noget, der hedder en skybar. Det glæder mig til at se. Min veninde Sille har også lige været ude at rejse, og de var også på den, så det er en anbefaling fra hende. De er ikke så ID-agtige her. Nej. Klokken den er 8 minutter over midnat, og vi befinder os lige nu i en natbus. Hvorfor tændt alt lyset? Vi er nemlig på vej til en by, der hedder Dalat. Og så er det sgu smart, at man ikke kan tage transporten hen over natten. Jamen, jeg ligger her. Der er ikke så meget plads, men sådan er det. Det er bedre end i et fly i hvert fald. Og Skjåle ligger heromme. Skjåle. Godnat. Godmorgen alle sammen. Så i dag er det torsdag den 27. juli 2023, og lige nu der befinder vi os i Dalat, og det er en by her i Vietnam. Vi har kørt i bus hele natten, hvor vi kørte i den her natbus, som I så, og så ankom vi til sådan Dalat busterminal klokken 6 om morgenen. Det vil sige, at vi kørte i præcis 6 timer. Altså, man kunne godt sove der, fordi man lå jo sådan halvt ned, men jeg vågnede hele tiden, og det gjorde Skjold også. Så da vi ankom hertil, der var vi mega trætte. Heldigvis kunne vi godt betale os til at få vores værelse allerede nu, så det gjorde vi, fordi ellers skulle vi vente til klokken 13. Klokken den er 11 lige nu, og da vi ankom, der tog vi egentlig et bad, og så gik vi lige ned og fik noget mad. De har sådan en morgenmadsbrunch, men det er ret sjovt her i Asien. Jeg tror ikke, de spiser morgenmad. Altså, de spiser ikke morgenmad, som vi kender morgenmad. Så der var sådan ris og sådan andre ting, vi ikke vidste, hvad det var, men vi prøvede at smage det, og sådan, det var bare vildt sjovt, for vi havde aldrig oplevet sådan noget der. Og så gik vi egentlig op for at tage en lur, fordi vi var så trætte. Det var meningen, at vi bare ville tage en lur på en time, men vi endte med at sove i 2,5 timer. Men altså, jeg er blevet mega frisk af det, så jeg tror, vi ikke havde brug for det. I kan lige se, hvor vi bor denne overnatning. Vi skal nemlig kun overnatte her én gang. Vi fandt det her værelse på Momondo. Det kostede ingenting. Var det sådan noget 200 kroner-agtigt for en overnatning? 160. 160 kroner for en overnatning. Og så betalte vi lige dobbelt for at få værelset allerede nu, men det var vi lidt nødt til. Men prøv lige at se udsigten. Og så har vi også et helt fint toilet herude. Så ja, står man også og tager bad, så alle kan se en nøgen. Men i dag, der skal vi noget virkelig fedt, som jeg har glædet mig ekstremt meget til. Vi skal nemlig... Ej, jeg ved ikke... Jeg glæder mig. Vi skal hen et sted og
støvregner lidt, ligner det. Vi skal hen et sted, hvor der er sådan en coaster. Nej, rollercoaster. Rollercoaster og zipline. Ude i skoven, og det bliver så fedt. Det er vitterligt derfor, vi er taget til Dalat. Så nu skal vi bare lige ned og lege en scooter. Skjold skal lige have noget mad. Han er en sulten mand. Og så skal vi imod det der Dalamat, tror jeg det hedder. På breaks. Det er vildt irriterende, men ikke går over hele. Når der kommer en bukke, når jeg kører, okay? Okay. Fuck, hun kører langsomt. Kør nu, gamle dame. Det er okay, der sker ikke noget. Wow, det går hurtigt. Ej, hende der. Nu må hun stoppe. Break, break, break. Kom nu, løb. Wow. Så håber vi bedst at få fart på. Ej, kom nu! Det er ikke sjovt. Kan jeg godt bare vente her? Ja, ligesom hans mor. Ja, så må jeg sige, at hans mor. Skal du ikke møde i den næste gang? Ja, vi står i den situation, at der er en bedstemor foran os, der lidt og lidt... Hun kører måske 50 meter i timen, og vi kan ikke rigtig få fart på, hvilket er lidt irriterende. Hun står lidt og lidt stille. Jeg ved ikke, om hun havde tænkt det her, det var sådan en baby safari tur, men vi er faktisk nogen, der har betalt penge for at være virkelig hurtige på den her gode rutsjebane. Som faktisk er mega fed, når vi kører hurtigt. Og hun skaber en kæmpe kø. Der er også folk bag os nu, det er pisse irriterende. Man sidder virkelig godt. Ready? Ja. Ting, som vi jo har set. Vi var både ude på den der Alpine Coaster. Rollercoaster. Rollercoaster. Og så prøvede jeg jo også at zipline. Og hvis I tænkte over, hvorfor Skjold ikke også var med, så var det fordi vi... Han turde ikke. Ja, han turde ikke. Ej, det var fordi vi ikke havde nok cash. Så han var sådan en sød kæreste til at sige, at jeg bare kunne gøre det. Så nu har vi sat os ind på sådan en café med udsigt ud over hele Dalat by. Jeg får en varm kakao. Skjold, han får en americano. Drikker te. Vi har også fået nogle te. Smager. Og her er udsigt. Det er ikke noget så godt vejr i dag, men det går. Noget, der også er sket, er, at vi har været lige nede på det her buskontor, der ligger lige her. Vi har været nede og købe busbilletter til en by, som vi skal hen til i morgen, som hedder Nat Drang. En lidt større by, hvor der også er strand og sådan noget, så det vil vi glæde os til. Klokken den er lige præcis 20, og vi har sat os hen på en kinesisk restaurant. Vi er faktisk de eneste, der sidder her, men den her by er generelt sådan ret tom-agtig. Så skal lige se, hvor flot restaurant er. Wow. Der sidder der flot mand her, og hvad har vi lige fået? Vi har fået bao og dumplings. Og de her, de ser godt nok sjove ud. Altså, jeg ved ikke lige. Dem skal vi smage nu. Det ligner dig. Okay. Nå godt. Altså, jeg ved ikke, hvad det her er. Vi smager. Der er noget ind i den. Det er da mandsomt.
Så er det kineser berliner. Hvad er det, jeg sagde? Det er ikke sødt for det. Det kan man gøre. Er det marmelade? Det smager mig noget. Seriøst? Jeg tror frugten på. Nå. I dag er det fredag den 28. juli 2023, og min kæreste og jeg, vi er lige ankommet til byen Natrang. Vi vågnede i Dalat, og så kørte vi i en bus, det tog 3,5 timer cirka. Og nu er vi her, og jeg har booket et mega fedt hotelværelse til os. I kan lige se det her. Man kommer ind dernede, og så har vi sengen, og et lille sofa, og et lille kontorområde, og en kæmpe fladskærm. Men I skal også lige se udsigten. Look at this. Wow. Det er bare havudsigt. Så kan man se nogle øer der, og så kan man se hele den lange strand. Vandet ser også rigtig flot ud, så klokken den er lidt i tre, og vi skal faktisk have noget frokost. Vi har lige tjekket ind. Vi er nemlig ret sultne. Jeg cravede virkelig sushi, så nu har jeg fundet et sushi-sted. Det hedder Sushi Mania, og jeg fandt det faktisk bare på Google. Så nu har vi sat her. Det er ret sådan hjemmelavet herinde, men det har fået vildt gode ratings. Så lad os håbe, det smager godt. Vi har lige fået noget af vores sushi, og den ser rigtig god ud. Jeg har også lige bestilt noget tangsalat. Det er spændende. Så har vi fået noget tempura-rejer. Og er du vimmer? Det smager godt nok godt. Altså, det smager virkelig godt indtil videre. Godmorgen og velkommen til ny dag. Vi er jo overnattet her i Natrang på det her luksushotel faktisk. Og i dag er det simpelthen lørdag den 29. juli 2023. Jeg synes lige, I skal se, hvad vi er vågnet op til. Altså, wow. Vi er jo på 29. sal, og det kan man så godt se. I skal lige overveje det her. I dag er der nemlig helt blå himmel og sol. Vi har jo været lidt vant til regn og skyer, men i dag er der så godt vejr. Prøv lige at overveje. Og så er det bare hot, kan jeg godt sige jer. Men vi skal ned og finde noget morgenmad, selvom de overhovedet ikke har morgenmad. Mad i Asien. Altså, der er ikke noget, der hedder morgenmad her. Det er bare sådan normal mad. Og jeg har bare ikke lyst til ris og kød og nudler lige nu. Vi finder ud af noget. Okay, så klokken den er lige blevet 10. Vi spiser lidt sent morgenmad nu. Men vi har endelig fundet et sted, hvor man kan få sådan den morgenmad, vi kender. Hvad kalder man vestlig morgenmad. Og det er så luksus. Det har jeg virkelig cravet. Nå, men caféen her, den hedder Café Culture. Gud, det er jo sådan, det er jo ikke deres kultur. Det der hedder Café Culture, fordi det er langt væk fra deres kultur. Det var det, det tror jeg. Sjovt. Jeg glæder mig, kommer. En smoothie bowl. Jeg har fået en bowl med mango og sådan lidt forskellige lækre ting. Så skal jeg få en omelet. En ekstra stor omelet. Og så har jeg også fået sådan en shake. Og det er sådan en med banan og peanut butter, som er faktisk sygt godt. Okay, så status er, at vi skal tjekke ud af det her hotel om en halv time. Vi skal nemlig tjekke ud kl. 12, men vores bus til Hoi An kommer først og henter os her på hotellet kl. 18.30 i aften. Så i al tiden indtil da, der har vi bare tænkt os at være på hotellet stadigvæk. Så ligger vi vores kufferter nede i lobbyen, og så skal vi både lige op og få os en lille træning. Og senere så går vi helt ovenpå, fordi der har de den sygeste infinity pool på 40. sal. Vi var lige deroppe i går og tjekke den ud, og det så så nice ud. Så der skal vi også op, og så får jeg forhåbentlig noget tan i dag, og bare sådan hygge ved poolen, indtil at vi skal videre. Så var der mega, virkelig dårligt vejr forude, og den har ramt os nu. Prøv lige se, det blæser så meget vand i poolen, det rykker sig. Nå, men de har ikke noget shower her, så man kan ikke rigtig skynde sig, og det der poolvand, det var sådan rigtig ulækkert. Så vi overvejede bare at gå ud i regnen og sådan blive skyllet. Klokken den er 2:30 nu, og vi har sat os ind på en indisk restaurant. Og det var lidt skørt, fordi at vi havde bestilt to vand. Så kom vi så med to glas, og det der var, det var, at vandet var vildt helt varmt. Og vi tænkte, hvad? Altså det var seriøst sådan lun. Sådan at man kunne tage bade i vandet. Ja, det var varmt vand. Altså varmt vand. Vi fik så en boble i stedet for. Men vi lige fået vores forret, og det er samosas. De ser sådan her ud. Og hvad er det der? Det er mangolæs. Det smager fremragende. Det er en yoghurtdrik med mango. Så har vi fået sådan noget marineret kylling. Vi har fået en shot butter chicken. Og noget lamme et eller andet. Og et kæmpe fladbrød. En status herfra er, at vi nu befinder os i en ny natbus. Den her gang er det fra Natrang, og så skal vi til Hoi An, og det er en by, som jeg har hørt sindssygt godt om. Jeg har simpelthen fået så mange anbefalinger altså af at tage til den by, så der er vi på vej hen nu. Vi har faktisk ikke booket hotel eller noget, det skal vi lige have gjort. Vi ankommer klokken 6, og der plejer man aldrig at kunne tjekke ind. Man plejer først at kunne tjekke ind kl. 14. Den her gang har vi faktisk booket sådan en federe bus. Den er så også dyrere. Den kostede været 1 million, og det er selvfølgelig ikke kroner, men vietnamesiske dong. Ja, men den her bus, den er meget fed. Der er i hvert fald meget mere plads, og den her, den kan faktisk blive lagt helt ned. Det kunne man ikke i den anden.
for at vise det, jeg demonstrerer. Og min kæreste har sådan en sød ormelarve-puppe, som han kan lægge sig ned i, fordi han er en sommerfuglebaby. Nå, vi fik faktisk også en dyne og en pude. Men det har vi lagt derhen, for det er jo simpelthen for ulækkert. Det sådan... Altså, jeg tror overhovedet ikke, det bliver vasket. Så det er bare folk, der ligger og sover med det. Og sådan puden og dynen var sådan helt nusset, altså sådan helt slitteagtigt, og det var bare ikke noget, jeg havde lyst til at ligge med. Jeg har købt en sneakers. Har du spist en? Det vil jeg også gøre nu. Puha, i dag er det søndag den 30. juli. Vi er lige ankommet til byen Høje Arne, og vi har som sagt kørt i natbus hele natten. Har du haft det godt? Det var en skrækkelig tur. Ja, det siger det vist mildt. Vi havde jo booket sådan en VIP-bus. Det var den dyreste, fordi vi tænkte sådan, okay, så kan vi ligge virkelig godt og sådan noget der. Det gjorde vi faktisk, altså der hvor man lå og sådan noget, det var meget større end det, vi var vant til og sådan noget, så det var fedt nok. Plus man kunne ligge den hele vejen ned, som I så. Men buschaufførerne var så irriterende. Sådan, jeg har aldrig oplevet en dårligere service. De var så respektløse, fuldstændig ligeglade med, at de havde sovende gæster. De dyttede hele tiden, sådan hvert sekund. Og jeg havde heldigvis øreprøver, men det havde skjold ikke. Nej, så det var meget larmende. Ja, og så var de bare sådan rigtig stressende, og fuck, de var irriterende, seriøst. Spillede de høj musik, og de larmede, og råbte til hinanden og snakkede hele tiden. Ja, sådan noget, hallo, hallo! Altså sådan, hvor man tænker, hold nu kæft! Altså, så vi har sovet fuldstændig forfærdeligt, vi har ligget forfærdeligt, men nu er vi heldigvis kommet til Høje Arne, hvor vi så var så heldige, at vores søde hoteldame, hun ville give os vores værelse før klokken 14. Klokken er nemlig 6:30 nu. Vi blev sat af klokken 5 et eller andet ude på et Lars Tønskeds marked, hvor der lugtede af gødning, og jeg ved ikke engang, hvor vi var, men vi fandt så en mand, der ville køre os for 200.000. Jeg har glædet mig til Høje Arne. Skal den dukker, fordi det er så varmt. Vi fik sovet 4,5 timer nu, og nu er vi taget ud i byen Høje Arne. Den her by glæder mig sindssygt meget til at se, og jeg tror, den er rigtig pæn og meget vloggable. Jeg ved ikke, hvad der er sådan traditionelt at få i, så vi valgte bare, hvad der var på menukortet. Var det sjovt? Det smager bare sandwich. Jeg føler, osten er sådan frie. Hvad er det her for noget? Det kan være, vi kan finde et par Birkenstocks til dig, der passer. Ej, skønt. Jamen, jeg bestiller dem i min størrelse, men de er alt for store. Kan I godt se det? Vi har lige sat os på sådan en café ud til vandet, og jeg har bestilt noget, som hedder en coconut coffee. Jeg kan normalt ikke lide kaffe. Jeg kan godt lide iskaffe, hvis der er sirup i, men jeg kan ikke sådan lide kaffesmag. Og i hvert fald ikke hot coffee, men det her, det er en kokosnødskaffe. Og Skjold, han søgte lige på, hvad det var, og det er sådan noget, hvor at de blender det typisk med noget kokosnøds iscreme. Ice cream. Is. Så nu skal jeg smage, om det er noget for mig, eller om det er for kaffeagtigt. Jeg kan nemlig kun lide kaffe, hvis det er sødt. Eller om jeg skal drikke det. Ja, eller om Skjold skal drikke det for mig. Jeg tror ikke, du lide det. Hvorfor tror du ikke det? Fordi du kan aldrig lide som kaffe, ikke? Og du bliver ved med at bestille. Nej, jeg kan faktisk nok lige. Prøv at smage. Altså, den er mere kaffesmag, end iskaffe vil være, men sådan den der søde... Den er faktisk rigtig god. Der er sådan en sød kokosnødssmag til det, og det sådan gør det lidt op med den der kaffesmag. Du smager den her? Nej, sort kaffe. Skal have en typen, der drikker flat white, og hvis de ikke har det, så en americano sort black coffee. Det er ikke. En kaffedrikker. Thank you.
Taiwan er også rigtig kendt for alle deres skrædder. De er sindssygt dygtige skrædder over det hele. De konkurrerer sådan lidt mod hinanden, men det er i hvert fald her, man tager hen, hvis man vil have skræddersyet et suit eller en kjole eller et eller andet til mega billigt. Jeg tror, vi snakkede om, at man kan få sådan et til cirka sådan 600 kroner, altså for to dele. Det er helt sygt. Det vil jo koste helt vildt meget at få personligt skræddersyet hjemme i Danmark for eksempel eller et andet land. Og her er de ligesom kendte for det, og de er meget specialiseret inden for det. Skjold har ikke rigtig et suit, af hvad jeg ved, men han vil virkelig gerne have et, så det kan være, at vi skal have skræddersyet et til ham her i den her by. Og vi er lige inde i sin skrædderbutik nu. Så kan man vælge sådan designs, så snakker de priser. Skjold har nu fået bestilt to sæt jakkesæt, og så fik vi lige sådan en god pris hos hendes kusine, som laver sko til. Så nu er han i gang med at blive målt op til et par sko, der matcher. Vi har lige sat os på en café, der hedder Bill Coffee, og det er fordi, vi vidste ikke lige, hvor vi skulle hen, og det her har jeg fået anbefalet det her sted. Men jeg tænker lige, at jeg vil fortælle jer, hvad det her skrædderlåd kostede, fordi vi har lige bestilt til Skjold. Så Skjold har bestilt to skræddersyde jakkesæt. Et sådan tre pieces, hvor der er bukser, en vest og en blazer. Og så et trussæt, hvor der er bare en blazer og nogle bukser. Og en skjorte. Ja, du fik en skjorte med gratis. For alt det, så bliver det 7,1 millioner. Dongen ville det svare til 2028 kroner. Og nu hvor vi er i gang, så kom man jo også lige hen og fik lavet sko, og det blev så 1,8 millioner. Ville det svare til 514 danske kroner. Nice. Jeg har købt et maleri. Det var simpelthen for flot. Det er utroligt flot. Så er der noget nyt kunst hjemme til væggen. Så nu er jeg i gang med at pakke det sammen, så jeg får sådan en rulle, så jeg kan have den i min kuffert. Men min kuffert er allerede meget sådan proppet, så jeg skal lige se, hvad jeg kommer til at gøre. Wow. Og jeg fik det til 2.200.000 vietnamesiske dong. Det er ret dyrt, men det er altså en kunstner og sådan noget. Jeg synes i hvert fald, det er værd. Vi har lige sat os ind på en restaurant for at få noget aftensmad. Vi er jo simpelthen blevet så sultne. Klokken er også 8:30 eller sådan noget. Men I skal lige se det. Det smager simpelthen så godt. Jeg har fået sådan noget ris med noget et eller andet chicken. Det smager virkelig godt. Så er det her nok de bedste spring rolls, vi har smagt. Og du har fået nogle nudler og sådan noget. Vi har sat os ned på en bånd. Der er sådan en masse typer, det der. Nå. Men nu er vi i byen Da Nang, og det er faktisk fordi, vi bare er her ved train station. Vi kører nemlig fra Da Nang til Hanoi nu, og det er vores sidste stop, og så er vi faktisk kommet hele vejen fra Sydvietnam op igennem til Nordvietnam. Så det bliver fedt, og vi har brugt billetter til et nattog, fordi vi fik trip af de der natbusser. Nu skal vi simpelthen med et nattog. Vi får sådan en VIP-kabine, hvor vi muligvis skal sove med to andre, men vi håber, at der ikke er nogen, så vi får rummet for os selv. Vi gav lidt over 1 million per billet, så det var 2 millioner et eller andet. De var lidt dyre dem her, men det var også fordi, vi købte sådan de bedste af slagsen, fordi at ellers så skulle vi sove i sådan en kabine med 6 senge, og sådan, ja, vi gjorde det bare lige lidt mere luksus for os selv, fordi, ja. Så det bliver spændende. Vores tog, det går 5 minutter over 6, og vi har i virkelig god tid. Klokken er nemlig 3:30, så vi skal sidde her i 2,5 timer, men det er fordi, vi skulle tjekke ud af vores gamle hotel i Hoi An, og altså, så jeg tænkte bare, okay, vi kommer bare herhen, sidder og venter, og jeg har i god tid. Jeg har lige bestilt en banh mi, som er et stykke brød baguette med opmærkeopskud, med svin og salat. Bobber. Okay. Koffe. 18 kroner mødlevær. Ej, ikke engang. Hvor kan du lute det der? 18 kroner. 12 kroner. 12 kroner for levering og maden. Ja. Med og mig med i år. 6 kroner. Den er 6 kroner levering. Ja. We made it. Klokken er nu 18:04, og vi burde køre om 1 minut. Indtil videre så har vi den her kabine for os selv, hvilket er så nice. Man kan være 4 personer her i sådan en køjesenge. Jeg kan lige vise jer det. Det er det døren ind.
og så er der skjoldseng her. Der har vi et lille bord, og så har vi min seng her. Nå ja, kører. Så kan der også være to ovenpå, men der er også andre sådan frie kabiner, så vi tror ikke, der kommer nogen. Vi fik også lynhurtigt bestilt noget mad. Vi har nemlig ikke fået aftensmad, så vi fik bestilt noget KFC. Så det fik vi leveret, og det var lige lidt stressende, fordi at, det var lige inden vi skulle op på toget og kom nu og levering. Ja, nå, men we made it, og det er vi glade for. Så nu skal vi lige spise lidt mad. Toget kører nu, og der var lige en kontrollør, der brasede ind, og så sagde han, jeg tror nemlig, han havde luret, at vi var et kærestepar. Så spurgte han først, om vi var kærester, og så sagde vi bare ja, og så sagde han, om vi gerne ville have den her kabine for os selv, så der ikke kom to andre derop. Og så tænkte vi sådan lidt, hvad mener du egentlig? Og så sagde vi bare yes, fordi det gad man da godt. Og så sagde han, at vi kunne betale ham 500.000, hvilket er sindssygt meget. Og så skulle han nok sørge for, at der ikke kom andre. Men jeg tænkte bare, står du lige og afpresser os for penge? Jeg føler bare, det er noget, han gør for lige at skulle tjene nogle penge, og han tager dem direkte ned i sin egen lomme. Og så snakkede vi lidt sammen og sådan noget der, og hans telefon ringede og sådan noget. Men så sagde vi bare, no thank you. Og så var han sådan, mener du det? Og så siger han så, men hvor meget vil I så give? Det er der, hvis jeg gør det. Okay. Hvor meget vil vi give? Og spørgsmålet er også bare, kommer der overhovedet andre? Det kan jo godt, det kan godt være, der er, altså, jeg ved ikke, om der er andre stop undervejs. Men det er meget luksus, vi har det for os selv nu. Altså, i sådan nogle situationer, så savner jeg virkelig sådan Danmark. Der er ikke nogen, der prøver at tage røven på dig. Jeg savner Danmark nu. Klokken er blevet 11.04, den anden dag, og i dag er det altså onsdag den 2. august 2023. Faktisk er der præcis en uge til, at vi smutter, altså hjem til Danmark, og det bliver helt vildt, fordi Skjole her har ikke været i Danmark i 9 måneder. Men vi har jo kørt i det her nattog, og jeg har egentlig sovet helt formidabelt. Det har Skjole også. Altså ikke formidabelt, men meget bedre end de der natbusser, virkelig. Og der kom faktisk også to andre, der sover ovenover os. Men det er okay. Jeg tror, det er fordi ham der bare kunne blive lidt sur over, at vi faktisk ikke gider hans bestikkelse. Vi er i Hanoi lige om lidt. Hvor lang tid? En halv time. Det glæder vi os til. Vi er kommet op på vores hotelværelse her i Hanoi. Og det var virkelig rart. Vi har lige været i bad og sådan lige fået børstet tænder. Og ja, ej, det var så rart. Bare det at komme ind og rent tøj. Så jeg har sådan et flot sæt på her. Det er faktisk fra Bound Studio. Klokken er blevet 12:30, og vi har slet ikke fået noget mad endnu. Så skal der få noget sådan et lækkert, tror vi, smoothie bowl sted, hvor vi håber, vi kan få sådan en kind of morgenmad. Så lad os bare komme derhen. Vi har lige sat os på Train Street, og vi ved ikke lige helt, hvad der sker. Vi kom op helt i sådan starten af gaden, og så var der en eller anden mega hysterisk gammel dame, der skreg og råbte af os, som om, at det var sådan en emergency, og at der var et tog på vej, eller sådan. Altså, det lød sådan. Jeg var sådan, skjold, fordi at han ikke hørte det og ikke stoppede op. Og hun var virkelig sådan, nej, og alt muligt på et vietnamesisk, gik fuldstændig amok. Så det skjold kommer tilbage, så er han sådan, hvad? Og så giver hun ham sådan en menukort og siger, coffee, my shop. Og vi var sådan, nej, det har vi ikke lyst til. Og hun blev ved, altså hun vitterligt harassed os. Hun gik efter os og råbte og skreg, og hun skældte os ud for, at vi ikke gad ind i hendes mærkelige shop og have en kop kaffe. Fordi det gider man sgu da ikke, når de står og råber en. Men vi fik ignoreret hende, og vi gik så videre. Nå, så er vi kommet til anden åbning af Train Street. Der var lige en vej imellem biler. Og så er der en eller anden mand, der står og sådan, nej, I må ikke komme ind og sådan noget der. Så fandt vi sådan ud af, den eneste grund til, at man kan komme ind, det er at sætte sig på en af de her caféer. Og det er så dem, der fra caféerne, der står deroppe. Men vi tror vitterligt bare, at det darter. Klip forfra. Hvad var min sætning? Vi tror vitterligt bare, at det darter. Og vi tror ærligt bare, at det er løgn. At det er bare noget, de finder på for at tjene nogle ekstra penge. Og man ved jo ikke, hvad der er sandt eller forkert, og man gider jo ikke gøre noget forkert i et andet land. Så der står der en med sådan en fake politiskjorte. Han har ikke noget politiskjorte, han har bare grønt tøj på, og sådan en pind, han står og viftet med. Ja, det man slår med. Totalt mærkeligt. Så nu tror vi sådan er blevet hustlet ind på den her café. Det var så meget. Vi kom ind for 7,5 kroner. Snål. Men det er meget hyggeligt. I kan se det her. Torsdag den 3. august 2023, og i dag er det vores aller sidste dag her i Vietnam. Klokken den er 7.30, og vi sidder lige nu i en bus, fordi vi har booket sådan en tur til at komme ud et eller andet smukt sted, der ligger her sådan tæt på Hanoi. Vi skal ud og sejle, og ja, jeg kan faktisk ikke huske, hvad det hedder, men det er i hvert fald meget pænt. Så ja, følg med her sidste dag i Vietnam.
fået cykler, og vi skal ud og cykle i halvanden time. Det er så varmt, og vi er ude på den her tur, og det er lidt kedeligt. Jeg har glemt min telefon i bussen, så jeg stresser også lidt på at komme tilbage i den der bus. Jeg håber, den stadig er der, når jeg kommer tilbage. Men så kan jeg bare experience all. Ja, det er ret varmt. Vi bestilte egentlig den her tur, fordi at vi bare gerne vil ud og sejle, men det er sådan det sidste på dagsordenen, så vi går egentlig bare og venter lidt på, at vi kommer derud. Så vi venter egentlig bare og holder ud i mellemtiden. Første gang i vores liv. Det var meget godt. Jeg kan godt smage, det er en slags kød, jeg ikke har smagt før. Nu er vi ude at sejle, og vi har en chauffør også her. Også faktisk i sådan et helt andet sted. Og det var fordi vi så på TikTok, at der var en restaurant, der hedder Bao Wow. Men de har først bord om 45 minutter, og jeg har ligesom besluttet mig for, at det var det, jeg skulle have. Så nu venter vi. Ja. Yay, der bor nu. Okay, drink out. Det skulle smage ligesom Big Macs, og det ligner faktisk også Big Mac tacos. Det er bare en Big Mac bio, så lad os da lige smage den. Oh my god, jeg er fan. Det smager som en Big Mac. Hvad skal du sige? Det smager vildt som en Big Mac. Er det sådan, jeg snakker? Ja, måden. Vi kommer hjem fra restauranten nu. Vi tog hver især en grab. Det er jo vores sidste dag, og det er aften nu. Og i morgen, der skal vi bare stå op, og så skal vi ud i lufthavnen, og så skal vi videre til Singapore. Men jeg vil egentlig bare afslutte den her vlog. Og hvis du har set hele vejen hertil, så vil jeg selvfølgelig takke dig tusind meget gange for det. Jeg håber, I har nydt at se vores rejse gennem Vietnam. Jeg synes, det er ret vildt, at vi har gået fra A til B på kun 10 dage. Og vi vitterligt er kommet fra Sydvietnam op til Nordvietnam. Jeg synes, det er helt vildt. Vi har oplevet vildt meget på vores rejse. Så hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv. Hvad skal de skrive, Skjolde? Dumpling. Dumpling. Så hvis I har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv dumpling. Det er lidt nuttet ord. Skjolde, de kan også skrive bang me. Så vil jeg i hvert fald like react i din kommentar. Og så har jeg ikke mere at sige, end at jeg håber selvfølgelig, at vi ses i almindelige fremtidsvideoer og på næste mandag. Hej hej.